Hej, i dag vil jeg, det gør jeg sjældent, men sidste gang jeg er med. Jeg fortæller og laver forskellige ting, og i dag er det simpelthen om Roblox. Så jeg vil gerne vise jer lidt om Rip City. Nogle af jer har sikkert været inde på det, og synes det er lidt, men det er det ikke. Se, det jeg har her, det er en nip. Det er et kæledyr. Og så ser I bare godt efter. Hvis I har svært ved at lave et hus, så ved I godt hvorfor. I skal have det her, det hedder M. Man skal købe rigtig mange ting og sådan noget. I ved ikke hvorfor jeg er barn. Men det er fordi der er de her rør her. Man kan blive teenager, og man kan blive barn. Og den metode er, man går ind på Avatar, og så går lidt nedad og trykker R15. Men jeg giver en lille rundvisning i mit sige. Fordi Roblox er nemlig mit yndlingsspil. Og bagefter bliver det en lille dansefest og sådan noget. Så trykker man hjem. Så hvorfor der kommer det her? Det er på grund af, den spørger, vil du hjem eller ej? Og hvis du trykker cancel, vil du ikke. Hvis du trykker OK, vil du godt? Så trykker jeg. Og jeg er ikke helt færdig med mit hus endnu. Så går jeg ind. Og her er jeg. Se. Hej. Det her er mit køkken. Det var svært at lave. Men man får penge, når man gør noget godt. For eksempel. Det er sjældent, man får penge. Så hvis man har sin MIP derhjemme, trykker man deroppe og send MIP home. Sådan. Men den er der jo stadig. Og så når man vil klemme i vand, går man ind i Pet-butikken. Jeg har lidt forskellige ting, jeg kan se. Jeg har de her katteører på nu. Vil I gerne se Pet-butikken? Når man ikke gider at gå udenfor igen og se et hus, så trykker man lige der. Så op, ned. Og så er der noget, der hedder Reset. Så trykker jeg bare Reset. Bare roligt, man bliver ikke spøj igen. Se, woo! Hej. Se, min MIP er der ikke mere. Og det var den heller ikke der. Herover er Pet-butikken. Og hvis man vil købe nogle ting, er det bare fordi, se, nu er vi kommet. Så skal I trykke herop. Nej, jeg har ikke lige råd endnu. Jeg har kun 100 eller 200. Jeg kan ikke adoptere mit lige nu, men så trykker man på shop. Og så der. Bare rolig. Til den, der ikke er plus, siger jeg, gå ned ved den her pil. Og tryk
Så kommer der de her. Nej, det er der også plus. Så kan man også gå videre med repeat. Se, jeg har købt nogle forskellige ting. Ja, jeg køber også lige den der nu. Trykker man der. Ja. Sådan. Så går jeg lige videre. Det er hovedet nu der. Så kommer jeg på pinden og trykker igen, hvis jeg vil videre. Så køber jeg. Ush. Den der kan jeg købe lige nu, jeg ved godt, jeg ikke kan. Men så er der den der, jeg kan købe, hvis jeg vil. Den køber jeg. Ush. Tryk. Og så trykker vi exit. Så går vi bare videre. Op ad trapper. Op ad trapper. Det her er noget, hvis I ikke ved, hvad det her, så trykker I der. Så kan I skrive for eksempel he. Nogle af jer kan skrive dansk, nogle af jer kan ikke. Så siger jeg he. Og hvis nogen af jer ved ikke det der ting, så kommer vi til det nu. Lige om lidt er det noget med mad at gøre. Op ad trapper. Op. Okay, så kan I bare. Det der kan I ikke få på. Kun dem der plus. Så kan I vælge en af dem her. Og jeg vælger den der. Join. Så kommer der noget svedigt musik. Så venter vi lige lidt. Keep me CD. Wow. Lille. Bup. Hvis det der kommer frem, så hvad hedder det nu? Tryk join. Enter. Party. Oops. Join. Så. Keep me city. Se, der er jeg. Jeg er ikke død. Og alle fylder. Se, nu får jeg at vide, hvad den der er til. Tryk. Se her på mig. Der er flere ting. Op. Man kan også grave. Og klappe. Og jeg er henne nu. Der. Og jeg er der for pappa.
Ja, det er sjovt. Se, der er nogen, der ryster sit hoved. Når man ikke forstår, hvem der ryster hoveder, det er normalt. Det gør den også med min. Se, skal vi lige have nogle flere dansetrin. Ja. Yeah. Nå. Skal vi lige... Se, hvad jeg gør. Jeg lister mig. Se, den skød et move. Det kan faktisk være sjovt på mit city, men hende er pine kedelig. Jeg danser hende. Jeg skriver lige ud af døren. Nej, jeg kan godt blive lidt. Nej! Left party. Hvis man ikke vil, så trykker man bare stay. Nej, hvis man vil vide, gør man sådan der. Ja, der kommer den. Se, der er nogen, der kan danse. Bubblegum. Skal vi lige... Sådan. Så gør man 6. Så går man hen til Bubblegum, hvis man vil. Hop. Bubblegum. Ser det dejligt ud? Prøv at se her. Hvorfor går jeg ikke galt med min? Nej, der er nogen, der kommer. Så går vi ud igen. Går vi hen til døren. Okay, det sidste dansetrin er... Jeg mener det. Der var nogen, der kaldte som mig. Det er for sjovt. Og det er bare nogen, der tænder det, så slukker. 6. Kom ind her. Der. Den lille, der så man skal med. Left party, forlad party. Så trykker man der. Og så jeg håber I har lært noget. Så back to Mid City. Næste gang